Ja. Har du nu tydeligt, at de ringer? Hun har lidt på tårerne. Er du okay? Ej, det var rigtig rimelig. Okay, vent. Nej, ja. Jeg kan jo ikke det der. Det er fuldstændig urealistisk. Hvor er det urealistisk? Ja, vi vil lige prøve at lukke øjnene. Og kan fortælle mig, hvad du ser dig selv lave om 10 år. Så bliver jeg være rigtig glad. Ja, altså, jeg kan godt se, altså det kan godt være, at det er ved at være ligesom tid til, at man skal bestemme sig, ikke? Men jeg ved det simpelthen ikke, hvad jeg gerne vil læse, vel? Men jeg tror da helt sikker på, at nok, det skal komme til mig, altså det er da ret tåbeligt. Jeg har været ude at rejse, ikke? Altså, jeg var jo i Thailand her, der vidste jeg bare lige pludselig, så vidste jeg bare, at jeg skulle have dreadlocks, ikke? Så det er jo lidt det samme. Den her. Er det? Det kan jeg se. Tore, vi skal tumle. Kom. Okay. Er klar? Ja, jeg filmer. Min kom lige pludselig på den der Lexus. Det er den der så på. Ja, men det er øverst, og så lige pludselig skal man være på den alligevel. Ja, det er fordi, at den... Vi synes, det er vigtigt, at der er en junior med til at tegne foreningen dag til dag, eller det er fuldstændig ligegyldigt. Hvad er det, kan have tager? Det ved man.